Jeg hedder Lone Theils. Jeg er forfatter. Jeg er uddannet journalist, og jeg har arbejdet i 16 år som korrespondent i London for Berlingske Tidende, Politiken. Jeg har også lavet tv og radio. Og jeg er lige her fra den 1. januar i år blevet fuldtidsforfatter, og det er en livslang drøm, der er gået i opfyldelse for mig. Pigerne på Englandsbåden er faktisk inspireret af en sand historie. Jeg så en historie om en amerikansk seriemorder, som havde for vane at tage billeder af sine ofre, inden han slog dem ihjel. Efter han var kommet i fængsel, der fandt man ud af, at han havde et lager af rigtig mange billeder liggende. Og blandt de her billeder, der var der et, der var taget i Danmark af 2 unge piger. Og den historie, jeg læste, som var en avishistorie, det handlede om, at dansk politi nu eftersøgte de her piger. Var de overhovedet i live, eller var de buet under for den her seriemorder? Det fik mig til at tænke, og ideen voksede så i mig om at lave en historie, som kunne spænde over både Storbritannien og Danmark, som er jo mine 2 hjemlande. Og det er så blevet til Pigerne på Englandsbåden. Det rigtige billede var egentlig taget på en banegård, men jeg flyttede det til en færge, fordi jeg tænkte, det er det ultimative forbindelsesled mellem de 2 lande. Og det er jo noget helt særligt for mig at komme ud i Sverige, fordi jeg har altid læst svenske krimibøger med stor fornøjelse, og jeg har været så fantastisk heldig, at min bog er blevet solgt til 14 lande, men Sverige er det første land, jeg kommer ud i. Det er den første oversættelse, så den vil altid stå mit hjerte meget nær.